Torsdag den 21. oktober holder Torvebyen officiel åbning i forbindelse med, at første etape af byggeriet står klar. Ja, man kan forvente sig, at vi sætter grillen frem. Vi har lidt fadøl, og vi har sodavand til børnene, og forretningerne kommer ud på torvet også og viser, hvad de har lyst til at sælge, måske lige til præcis den dag. Og i øvrigt så kan man komme rundt og se de sidste boliger, vi har til salg i første etape her, og kontorerne. Der er også allerede der flyttet nogle af vores kontorlejere ind, så der vil være mulighed for at komme tur rundt i bebyggelsen også og se, hvordan den egentlig er kommet til at se ud indvendigt også. Hvor mange lejligheder er der tilbage på i første etape her? Jamen, der er fem ledige eller fem boliger, der ikke er solgt endnu. Der er ikke alle, der er flyttet ind endnu, men vi sælger jo også i anden etape allerede nu, som jo er sat i gang, og som starter nok P-kælderen. Den første del af P-kælderen er klar her til midt i november. Så starter vi med byggeriet af anden etapes nogle 40 lejligheder. Den første ejer, der flyttede ind i en af de nye lejligheder den 20. september, er Finn Lorentzen. Ja, det er jo spændende for nogen, som du siger, at jeg er den første, der flytter ind. Så kan man sådan følge de forskellige, der flytter ind, der går og hygger sig lidt og se, hvordan de bærer sig. Og så er der i hvert fald noget at kigge på. Finn Lorentzen er født i Køge, men har i mange år boet i Roskildeområdet. Han har altid ønsket sig at vende tilbage til Køge og nyde sit otium. For det er jo sådan en hyggelig lille by. Og så også med, at jeg har købt den ferielejlighed på Bornholm, og så er det jo dejligt nemt at lige tage færgen her fra Køge til Rønne. Og så også der her med Torvebyen, ikke? Der er jo dejligt centralt, at man skal lige ind over broen, så er man op på torvet. Og så er der jo også nemt til tog og busforbindelser på længere sigt, hvis ikke man kan køre bil mere. De resterende to etaper af Torvebyen omhandler kun parkeringskælder og boligbyggeri. Og byggeriet forventes helt færdigt i foråret 2012. Nettoforretningen åbner officielt den 28. oktober, og er altså endnu ikke åben, når Torvebyen officielt åbner. Vi synes ligesom, at efterårsferien er en god dag at markere, at vi er kommet godt i gang. Jeg ved, at der også foregår noget om lørdagen med aktiv fritid, og Torvebyen også herovre på torvet, hvor der bliver delt fiskestænger ud og sådan noget. Så der bliver meget festivitas i næste uge omkring Torvebyen, og det er vi jo kun glade for. På nogle af de første fine animationer om, hvordan der kunne komme til at se ud. Der er der et meget, meget flot område nede omkring åen. Det ser ud til ikke helt at blive sådan. Hvordan kan det være? Jamen, vi har tilbudt at lave de trapper. Det er nogle trapper, man kunne sidde på ned til åen. Men vi mener, at det er nok kommunen, der skal vedligeholde den i sidste ende, da den ligger over på kommunens jord. Og det er vi så ikke helt enige om endnu. Men det kan være, at det kommer i løbet af foråret til næste år.